Kaden sådan her og vender den om. Så er man fat i kade i kanoen. Når man går i, er det en person ad gangen. Vi har set før, hvor der er 4, der går i ad gangen. Så kommer man til at stå i spagat sådan her, og på et tidspunkt, så kan man ikke nå længere. Og så griner vi. Træd ned midt i kanoen. Godt. Bagerste mand, det er derhen, det styrer. Forreste mand, der. Næste kano gør sig bare klar til at komme i. Så sætter jeg mig ind på. Den har man lige til at se min. Prøv at vente med at sejle ud, indtil alle kommer og bare sejle hen ad lige så stille her. Og så vente på alle dem Vent på de andre til, de kommer. Laver man ikke godt, eller hvad? Det skal jeg vise det lige om lidt. Jeg holder den for dig, så. Bare skub nu og så tage fat i snoren bag i. Skal vi have den på? over din fars spiller. Kan vi jo ikke? Jeg er altså ikke lige nærmere, tror jeg. Op i midten og ned. Op i midten og ned. Ind i midten og ud.